Hej og velkommen, jeg hedder Kasper. Det her det er mit sted, Kulturværftet. Jeg er tit sammen med mine venner og sådan noget. Og jeg spiser tit barbecue chips og sådan noget. Og jeg tager altid en Pepsi Max med ned. Og jeg har været nede til Rasmus Seebach en dag sammen med en af mine venner, Anton. Og ja, det var fedt. Men nu vil jeg vise jer lidt om, hvordan der er derinde, ikke? Ja, så er jeg inde på Kulturværftet. Der er jo for eksempel mine yndlingsting herinde. En fucking computer. Se, så finder vi lidt der. Men også her, der kan man snurre rundt. Der er også en hund her. Det er jo et stort bibliotek, vi har her, ikke? Så er det en lille kanin her. Her kan man se kanin. En børge. Og så herinde, ikke? Der har vi sådan en stor fisk her. Og den kan vi jo trykke ned over det, ikke? Så kommer der jo ligesom væsen her. Hov. Nu kan I bare se. Der er noget stand og en havfru. Og så kigger vi lige ind her. Hvad er det, der er ikke? Nå, hvor hyggeligt. Hvad er det så her? Hvad er det? Hvad er det? Du kan også bare gøre sådan her, ikke? Så er der også lige et cykelting her, så cykler vi lige rundt i landet, ikke? Så har vi også den store bamse, som I sikkert ved, og hernede, der har vi et stort skib. Og den dejlige udsigt på store. Ja, og den her store bamse, der har altid været her. Man kan finde forskellige billeder om den rundt på. Jeg se, så har vi billederne her, og den her bamse her. Hat. Og her, der er noget surfe. Og her der er et eller andet sted henne. Her er han. Og hans barn og hans barnbarn, der ligger nede på gulvet. Kan ligge der. Den her er min fætter og kusines far lavet. Kim Langer hedder han. Han hedder bare Kim, og så kalder vi ham for. Her der har vi alle de der mærkelige computersteder og sådan noget hernede. Det interesserer mig lidt. Iron Man mod Iron Man. Nej, Iron Man mod Captain America. Der ligger lige nogle biler i baggrunden. Marvel. Så herhenne der er en sømand. Så tænker I sikkert, what the fuck? Men ja, der er en sømand. Jeg er pisse fuld. Og her har vi musik. For jeg ved ikke. Happy. Jeg er hæs i dag. Der har vi en hund her. Med bolde i ansigter.
Det her, der har vi jo alle bøgerne og alle film og sådan noget. Her der har vi gys. Nok det mest seje. Vi ser det er nok den mest seje gys. Vi ser hvad der er her. Jeg tror faktisk, jeg har hørt den. Så er der pingvinen, der er på eventyr Slægtland. Alle bøger her. Lyset er gået amok. Tak fordi I ville se mit sted. Hej. Det er den. Liv med mig på bomber. Så stopper vi. Skal vi Så sidder jeg oppe på toppen. Står så bag glas lige nu. Det er længere. I så med.